Ja, vi har lavet spil, der hedder Powerwalk, som er et touchspil til smartphones, hvor man simpelthen skal lave powerwalk, hvor det er ligesom kapkak, hvor man så sætter sine fingre ned, og så begynder man ellers at gå. Pointen er, at man hele tiden skal have en finger på skærmen, fordi hvis man løfter begge fingre, så vil det svare til, at man løber, og så vil man dø. Når man dør, så vil der så være en score, som man har fået, og så den bedste score, som man så ligesom skal prøve at slå hele tiden. Super!